Det er de 30 fødselsgaver, som Sepp alle tomme kan, fordi han er blevet 30 år gammel. Men der er en twist, for han skal åbne alle gaverne fra den her ende til den her ende. Alle de hvide gaver, som Sepp åbner, det er alle de nice gaver, men han får dem kun, hvis han klarer udfordringen, som er i kuldegaven. Altså får han ikke nogen af gaverne. Gaverne her, de indeholder alt de ting, der kan ændre hans liv. F.eks. den aller sidste gave her. Til helt nye dyr til hans hjemmesuge. Men hvad med alt det ligegyldige lort, der er så? Åh ja, det er der også. Lad os så komme i gang! Sepp, har du nogen idéer om, hvad vi skal skyde i dag? Jamen ikke andet end, at jeg må ikke vide, hvad det var. Du har ingen idé. Og for en gangs skyld er det faktisk godt. Sepp, yes, fjern dit blindfold. Det her er nemlig din fødselsdagsvideo. Foran dig ligger der 30 fødselsdagsgaver. Okay. Og vi skal igennem dem alle sammen i dag. Okay. Tillykke med fødselsdagen, Sepp! Tillykke med mig! Du kan se, der står nogle tal på, og der er et lille mænd. Jeg vidste, der var en turist. Sepp, din første gave, den bliver nødt til at give dig med det samme, og det er faktisk ikke nummer et. Og det er der en grund til. Vi hopper i studiet. Godt, Sepp, du må gerne lige lukke øjnene en gang. Jeg henter lige din gave, okay? Vi starter med et nyt dyr. I dag er det Sepps fødselsdag. Din første gave, ja, den er her. Forsigtigt. Jeg havde, siger det. Forsigtigt. Jeg har glædet mig f***ing meget til at give dig den her. Det er en koralfingerfrø. Nej! Jo, bro. Nej! Jo, bro. Nej! Er den ikke f***ing cute? Du har fået en frø? Ja. Yeah. Kan du lide den? Ja. Yeah. Er den ikke f***ing fed? Hvad skal den hedde? Det kan folk skrive ned i kommentarerne. Ja, skriv ned i kommentaren, hvad den skal hedde. Hvad skal den hedde? Jeg havde ikke regnet med, at du ville give mig et dyr. Slet ikke. Det er dyr! Det betyder også, at vi skal videre til gave nummer 2. Nu står der 1 på den, men det er fordi, jeg bytter rundt. Ja, du skulle have frøen først, så den kunne leve. Ja, ja, selvfølgelig. Tag gave nummer 1. Det her, det er gave nummer 2. Oh! Ja, bro! Nej! Det er en mindrake! Nej! Tak. Det er en mindrake! Hvor en fed, man! Det er røvfed. Jeg prøver altså allerede nu, ikke? Så tænker jeg, at den her video, den kommer til at stikke fuldstændig. Gave nummer 2. Det er alpakkeslippers! Og ved du, hvad det bedste er? Nej. Der er stadig 27 gaver endnu. Ja. Gave nummer 3! Tillykke med de 30. Gave nummer 4! Det er nummer 5, faktisk. Vi siger bare 4 plus 3. Det er fordi, Sepp, du ser altid telefon, når du lige er ved at falde i søvn. Så du skulle have en mobilholder til din ting. Jeg tager ikke pisse på dig. Jeg havde overvejet at købe den. Næste gave! Gave nummer 5 plus frø. Det er fordi, når du endelig sover, så ser du så fokuseret ud. Og den her, synes jeg bare var tænkt. Sepp, vent! Du er én gave fra guldgaven. Du har faktisk ikke fået nogen af gaverne, før du klarer guldgaven. Da-da-da-da! Jeg går efter den, fordi... Jeg skal have den frø. Gave nummer 6 plus frø. Plus frø. Det skal være plus frø. Det næste du får er... Naruto! Ja, bro! No! Ja, bro! No! Jeg siger gaverne kører op og ned. Åh, oh, okay. Du får en Naruto-figur. Jeg har lidt nerve på med guld nu, når du lige også skal give mig sådan. Ja, fordi du får ikke... Du får ikke nogen af de her gaver. Du får ikke engang frøen. Jeg tager den med hjem. Og så må jeg se, hvad Cornelia hun siger bagefter. Men du får jo faktisk ikke frøen, medmindre du klarer guldgaven. Guldgave! Sepper, du er kommet til guldgaven. Ja. Det vil sige, alle de gaver, du har set, Naruto, en mandrake. For at lukke alle de gaver, Sepper, så skal du klare, hvad der er i guldgaven. Kom så, Sepper, jeg er f***ing spændt på det. Skal vente så op, kan jeg fortælle dig. Surstrøm! Så må du så opveje nu, er frøen surstrøm mær, og... Endegaven. Du vidste, jeg havde. Ja, vi skal til det. Ej, jeg skal være langt væk. Ja! Yeeha! Så, Sepp åbner sin første gave nummer 7. Plus frø. Så sker det. Oi. Næste gave. Du
Det dufter meget godt nu. Der er også bare tømt det i fjeset på mig selv. Sæt, det betyder, at du har gjort dig fortjent til at komme videre til den næste gave. Men se, hvor langt der er op til at sikre dig guldgaven. Der er langt. Det vil sige lige nu, der kan du se alt det fede, du kunne have fået, og måske fail helt op på guldgaven. Det er nederen. Yep. Sæt mig gave nummer 9. Med frø. Sådan siger en frø, jeg har fundet ud af. Hvad har vi her, sæt mig? Det er en spil, tror jeg. En leg. Og ved du, hvorfor jeg giver dig det her? Nej. TikTok. Ah. Du kan lave TikToks. Du giver en gave til min kanal, jo faktisk. Det gør jeg! Næste gave! Med farver. Klodshands. Med farver. Tak. Næste! Det er ikke dem her, han skal blive glad for. De kommer senere. Oj, sæt den der. Den der, Loki. Det er en af de lidt større. Vi er overhovedet ikke helt oppe at ringe, men det er en af de lidt større. Sæt. Kig på den. Det er en... Åh, det er en Pokémon julekalender! Lige præcis. Jeg kan love dig for, at jeg går efter den guldpakke. Du kan åbne kort base i dag, bro. Det er en fed gave. Det skal siges. Nummer 12, den er der ikke, Sepp. Og det er den af en grund. Vi henter den! Sepper, her kommer din gave. Løbundan! Det er splittende nyt bræt. Jeg tænkte, du havde brug for det. Det er bare toiletbræt. Du trykker. Kan du huske, hvorfor? Jeg kan godt huske, hvorfor. Er der noget, der siger dig, hvad det var? Jeg siger det. Er der nogen, der ved, hvorfor? Måske. Skriv ned i kommentarerne, hvorfor I tror, jeg giver mig toiletbræt. Det er skidesjovt. Gave nummer 13. Er det toiletbræt? Se, hvor der står på den. Det er fordi, jeg tænkte, du kunne godt have lidt ondt i numsen efter din forrige gave. Det matcher dit toiletbrætsæt. Det er jo to perfekte gaver. Det er dejlige gaver. Jeg lover dig for, at jeg bruger den. Gave nummer 14. Mini basketball. Det er nice. Det er sygt. Gave nummer 15. En tavle. Igen til content, for så skal man skrive noget på den, vente den hurtigt op. Eller du kunne lære at stave. Det er enten eller. Så gæt mig dig i gave nummer 16. Det er en tavle til, ikke også? Endnu en tavle! Som I nok kan fornemme, så har vi kørt lidt ned i gaver igen, men det er kun for at gå dem voldsomt op til sidste video. Ja, bro. Han er avocado. Det er en shot spinner. That's nice. Jeg synes også, det var fedt content, hvis du putter noget f***ing nasty. Lav en nasty shot, og så spinner den bare. Gave nummer 18 med frø. Og vi har content. Det er madpandekagekamp, og jeg er ret sikker på, at det er med forskellige. Der er forskellige smage og lugte på den. Skal jeg da have? Gave nummer 19! Med frø! Hvis jeg husker rigtigt, så er den her faktisk nice. Jeg husker tit forkert. Yep, jeg husker forkert. Det er toilet basketball. Jeg vil så gerne have et eller andet til, når jeg sidder derude alligevel. Du bruger så lang tid ude alligevel? Ja. Er det ikke sindssygt? Sepp! Altså, vi har været igennem en masse content nu, og jeg føler, at det begynder... Nu skal vi til at steppe gamet lidt op, så lad os komme videre til gave nummer 20. Fordi, Sepp, du er 30 år nu. Du er en stor dreng. Yeah. Og inde i den plastikpose er der... Peber! Fordi det er din skjult guldgave. Den lukker du alle de TikTok-ting, du har fået, hvis du klarer den her. Du skal nemlig hælde peber ud over. Det er godt nok meget peber. Det er rigtig meget peber. Traditionen er, at når man bliver 25, så får man kanel, og når man bliver 30, så får man peber, hvis man ikke er gift. Og Sepp er ikke gift. 3, 2, 1. Oj. Meget op i det, det er rigtig meget. Nej. Sepper. Sepper. Ej, jeg fik det i øjet. Gave nummer 21. Altså, den her video, der har bare taget en helt anden drej. Jamen, gaverne bliver vildere og vildere, det der sagde. Jeg sagde bare ikke, hvordan vildere. Vi er videre til gave nummer 22. Ja, Gandalf på sin Phoenix. Hvor er den fed? Jeg har den ikke engang. Er den ikke f***ing fed? Jo, jeg har nemlig ikke set den på din hylde. Nej, jeg har den heller. Du skal huske, den ikke helt er din endnu. Men det er en fed gave, hvis du fik den. Gave nummer 23. Gave nummer 20. Nu bliver det bare pive lækkert, ikke? Det er lidt i samme... Boldgade. Au, satan. Det kan jeg ikke. Godt. I må ikke se det her syn. Slut. Nummer 24. Ja, så vi ikke kunne vise de andre, så bliver vi nødt til at lige at vise den her. Det er bare det samme. Jeg ved ikke, om du så det derovre selv, men gave nummer 25 mangler faktisk. Den er highlightet. Det skal siges, at den her gave... Ja.
Der er vi stadig nede i lave niveau, men efter den her gave, der kører vi bare opad. En julekalender, Sepp! Jeg må ikke komme dertil. Mamma nemmer! Vi er ved at nærme os jul. Sepp, han kan godt lide chokolade. Gave nummer 25. Altså, vi bliver nødt til at være der, fordi alt det her, det kunne du godt miste. For der kommer en udfordring lige om lidt, jo. Så gave nummer 25 bliver nødt til at være noget, der virkelig kan holde dig det her. Noget, du virkelig gerne vil. Luk øjnene. Den her gave er der nok ikke mange, der vil have. Hva? Nej, luk øjnene, Sepp. Vi vil nu så skrue gamet op, fordi det her det vil du ikke miste. Og så lige om lidt, der løfter jeg tæppet. Bare kig. Så løfter jeg tæppet for dig, og så får du din næste gave. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Ja, bro. Ja, bro. Er den ikke flot? Det er en tiger fugleæderkop. I can see that? Yep. What? Wow. Okay, det var ikke lige det, jeg regnede med. Altså, jeg var imponeret over en frø, og nu får jeg en frø og en edderkop, hvis jeg... Hvad er det, den tjener sig ude på, mand? Jamen, altså, vi bliver nødt til at skrue lidt op, jo, fordi du vil ikke miste den der. Oh, nej. Altså, det er jo din. Jeg gør meget for den her, ja. Det er din tiger fugleæderkop. Okay. Det eneste, de ikke ved, da jeg købte den, det er, om den kan håndteres, men det må du finde ud af. Spørgsmålet er, om du vinder den. Åh, oh, den udfordring der, det er 100, det er noget slemt, ellers havde du aldrig givet mig det. Hvad mener du? Jeg er også sød, jo. Gave nummer 26. Der er faktisk kun 3 gaver tilbage, og det er fordi, at den sidste tæller for 3 gaver. Så god er gaven. Det er alpaka strømper! Også for små igen. Ja. Men stadig! Tak. Alpaka cool strømper. Det som Sepp rigtig gerne vil sikre for den runde her, det er i hvert fald fugleæderkop. Men det betyder, at vi har... Den, der sikrer dig edderkoppen her, plus den aller sidste og største gave i den her video. Det bliver den sidste gave, hvis du klarer det. Guldgaven. Det stopper vi med. Det er Griff. Det er Griff. Vi gør det ikke. Guldgaven. Det er rigtigt. Døden. Hvis der er noget, Sepp hader, så er det chilier. Og jeg har en lille chiliklaus. Tørret Carolina Reaper. Det er det hele tykkes, sluges. Nej, og du gjorde det bare. Tyk den godt. Ved du, hvor stærk den er? Når du har tykket den godt, så må du gerne spytte det ud. Jeg har lige prøvet den selv. Den er slem. Det går i ørene. Men i det mindste betyder det, at Sepp lige har sikret sig en fugleæderkop og den sidste gave. Hjælp mig! Lige om lidt, der har Sepp simpelthen sikret sig sin fuglederkop og selvfølgelig sin sidste gave. Det bliver godt. Nu skal vi bare lige igennem smerte i helvede, før vi kan fortsætte. Og det kommer til at tage en halv time. En halv time? Ja. Sepp, det betyder, at du har gjort dig fortjent til din fuglederkop, men den sidste gave her, det er toiletpapir. Nej, det er det tæller for 3 gaver, det vil sige 28.30. Ja. Det betyder, det er rigtig, rigtig... Den koster også en del, men det er en... Jeg vil sige, der mangler nogle ting her i. Den har jeg til dig ved siden af. Det var bare ikke pænt i en gave. Okay. Oj, for shit. Det er den tungeste af dem alle sammen. Der er jeg spændt på den her. Jeg er virkelig spændt på den her. Så frem med hånden. Den er lægger jeg lige den her. Holder dem her. Det er noget, du har ønsket dig længe. Har jeg ønsket mig det her? Kig. Du skal lave podcast med din far. Nej! Jo, bro. Ej. Jo, bro. Tak. Selv tak, man. Jeg sagde, at den sidste gave, den var guld. Du skal lave podcast med din far, for det er dit største ønske at gøre. Så det skal du. Ja. Tak. Selv tak. Den ramte. Lige hvor den skulle. Ellers har jeg fået et stykke chili i hånden. Tak. Det betyder virkelig meget for mig. Hvad er det, du vil med den podcast? Jeg vil gerne lave en podcast med min far, hvor han kan fortælle alle de der mærkelige ting, han har lavet igennem tiden. Og de der sjove historier, han har med alle de der dyr. Og jeg vil gerne dele hans og mine ting med jer derude. Du vil gerne få evig alle historierne sammen med ham, ikke? Jo. Ja. Og derfor der tror jeg, den rammer lige følelserne. Tillykke med fødselsdagen, bro. Tak. Tusind tak, hvis I med. Husk at se en video mere, og så glæder jeg til den her podcast, som nu kommer til at ske. Se en video mere. Tryk der. Altså de andre gode gaver, men den her, der vidste jeg bare, det skulle være enden. Jeg sagde, det ville blive en dag. Ja, der er ikke lige noget, som kommer til at tage ud af det her.